Hej, vi er Fundraisers, og vi er ved at gøre klar til næste store event, som er Evolution Race. Vi har lavet en række øvelser, der målrettet skal gøres klar til det her event, som er lidt anderledes og har lidt mere fokus på styrke end de andre obstacle races. Og derfor har jeg evalueret os med Thomas fra Evolution Race. Hej Thomas. Hej. Kan du ikke fortælle os lidt om Evolution Race, hvordan det startede og hvad det går ud på? Jo, jamen Evolution Race det startede i 2005 i Ebeltoft over i Jylland, hvor man faktisk lavede det i en zoologisk have. Og siden de sidste 8 år, der har vi så kørt det kun på Sjælland, hvor vi har 3 forskellige udgaver. Der er en her vinterudgaven, som før hed vinter, nu hedder den Polar, fordi det er kun for vikinger i polarområdet heroppe i Holte, hvor der så er 12 discipliner, tunge discipliner, og man skal løbe 12 km. Og så har vi en byudgave, en ved Carlsberg, som ligger i maj måned. Og så har vi en jungle-udgave, som ligger i september, som også ligger i Holte, som minder meget om den bane, som startede oprindeligt i Ebeltoft. Der er kommet nogle nye discipliner til, men det er stadigvæk samme koncept med, at der er rimelig meget bakke, så det er en meget kuperet rute. Og så er det tungt. Vi ønsker at kræve, kåre den mest alsidige atlet. Så det skal være en, der både er stærk i forhold til sig selv, sin egen krop, og også stærk i forhold til ydre elementer. Så skal man samtidig have noget udholdenhed og noget kondition. Så det er vigtigt, at man også får løftet nogle ting og trukket sig op i nogle ting, at man ikke kun løber for at kunne være med på Evolution Race. Jonas, hvilke fokusområder skal vi så være opmærksom på, når vi skal i gang med træningen og blive verdensmestre til Evolution Race? Evolution Race er i den her omgang Polar. Det er et anderledes forhindringsløb, i og med at det er meget styrkepræget. Derfor så har vi valgt 3 fokuspunkter, der hedder grebstyrke, og det hedder ben, vi skal kunne løfte tunge ting. Og vi skal have trænet vores core, så den er stærk og stabil, når vi netop løfter alle de her ting. Derfor så har vi lavet en række træningsvideoer, der kan inspirere jer med at optimere jeres træning. Dem har vi lavet sammen med Thomas, som står bag Evolution Race. Fedt! Jamen, så lad os komme ud og lave nogle øvelser og gennemgå noget teknik, så vi kan vise deltagerne derude, hvordan man skal forberede sig bedst til Evolution Race den 21. februar. Vi glæder os til at se jer derude, og vi glæder os til at udfordre både jer og os selv. Vi skal give den maksgas. Ja!